Ja, velmødt igen. Oven på et meget spændende og også lidt udfordrende, synes jeg, indblik i Lison ungdomskulturen her i Danmark lige nu. På nogle punkter kommer det jo til berørt, det vi lige hørte nu fra Jakob, jo rigtig meget. Noget af det, som er mine emner i dag, nemlig noget med bibelglæde, og hvordan det ligesom hører til. Jeg lavede ud i formiddags, og det var jo, som vi hørte, sådan mere på personlige vidnesbyrdsplan, hvor jeg gav nogle eksempler på ting, bibelopdagelser, som er med til at lige få mit hjerte til at banke lidt hurtigere. Fordi jeg tænker, fantastisk. Og fordi det åbner ind til budskabet i Bibelen. Men hvorfor er det vigtigt? Hvorfor er bibelglæde vigtig? Altså, det er jo ikke bare et spørgsmål om, at jeg kan sidde hjemme på kontoret i Frederikssund og så få en god oplevelse og starte dagen på ved at opdage et eller andet, jeg aldrig før har set. Eller ved at sidde og begejstre sig over et eller andet nørdet geografi omkring Jericho. Altså, hvorfor er det vigtigt med bibelglæde? Og det er faktisk det, der er emnet nu. Og med udgangspunkt i situationen i apostlenes gerninger. For de første kristne, for apostlene og de første kristne. Og jeg har lyst til, at vi lige beder sammen, inden vi tager hul på det igen. Herre Jesus, vi ved, at du aldrig svigter et løfte, og at det betyder, at du også er her nu. Fuldstændig lyslevende, selvom vi ikke kan se dig. Vi glæder os til den dag, vi kan se dig, Herre, men vi beder om, at vi også nu i eftermiddag må opleve, hvordan det er, når du ved din hellige ånd giver os indblik, også i de sider, vi skal se på nu. Herre, tænd virkelig bibelglæden og lysten til at bruge dit ord. Det beder vi om. Amen. Jeg ved jo ikke, hvad I tænker, når man siger apostlenes gerninger. Jeg har i rigtig, rigtig mange år tænkt én ting, og de senere år, begyndte nok for 4-5 år siden, da jeg kom til at tænke én ting ved siden af, ikke i stedet for. Så når jeg tænker på apostlenes gerninger nu, sådan fuldstændig overordnet, så tænker jeg, der er 2 hovedtendenser. 2 sådan ting, der bare lige går igen, og så dukker op på simpelthen hver eller hver anden side igennem apostlenes gerninger. Den ene tendens, det tror jeg rigtig mange af os, jeg tror at mange af jer har det, ligesom jeg har haft det i rigtig mange år, ikke? Når jeg tænker på apostlenes gerninger, så er der noget enormt dejligt, og som man også godt kan blive lidt misundelig på. Især når man bor på, ikke lige i Skjernområdet, for man er i kristne nok, havde jeg sagt, ikke? Men sådan os andre, der bor på mere åndeligt ydmyge steder i Danmark, ikke også? Hold fast, hvor kan vi godt blive misundelige. Altså jeg tænker på, for eksempel, og der er mange slagsen, ikke? Men jeg tænker på Peters prædiken pinsedag. 3.000 mennesker kom til tro. Jeg har længe sagt hjemme i Frederikssund, jeg køber gerne den der, for ikke bare sådan en prædiken hvert år, men hver andet år, det var for mig helt okay. Det er godt. Der er en linje der i apostlenes gerninger, som det godt nok er svært ikke at blive misundelig på og lægge mærke til og undre sig. Og det er det her med kirkevæksten. Det er også. Og nu er det ikke, jeg har ikke tænkt, at vi sådan skal gå alle de der steder efter, ikke også? Og der er flere end dem. Jeg tog sådan til kun lige dem, der kunne være på et slide, ikke? Der er flere. Men altså, det begynder jo allerede der i 2041, ikke også? Den dag blev der føjet næsten 3.000 mennesker til. Og det er menigheden, vi snakker om, de blev føjet til, ikke? Og lidt længere henne, bare nogle få vers længere nede, ikke? Så kommer det Herren føjet hver dag nogen til, der blev frelst. Hver dag. Jeg ved om ikke, der er en hel del kirker i Danmark, hvor vi vil juble, hvis det bare kunne siges om hvert år. Faktisk. Ikke også? Og så går vi hen i kapitel 4. Mange kom til tro, og tallet på mændene nåede op omkring 5.000.
Eller i kapitel 5, ikke, der får stadig flere og flere til, mænd og kvinder, og der står så lidt mere i sammenhængen der. Ikke? Kapitel 6, i de dage blev der stadig flere disciple. Eller længere hen i kapitel 6, tallet på disciple i Jerusalem blev større og større. Også, altså wow, også en stor gruppe præster blev lydige mod troen. Ikke også? Altså, det rykker helt vildt her. Ikke også? Og så bare lige et par dryp fra længere hen, ikke også? I kapitel 12, Guds ord fik fremgang og blev udbredt. Eller i kapitel 19, der er det formuleret sådan her. Sådan fik ordet stadig fremgang. Og så det der herlige sted, da Paulus kommer tilbage fra den 3. missionsrejse til Jerusalem, ikke også? Og han fortæller om alt det, der er sket ude blandt hedningerne i Lilleasien og i Grækenland og Makedonien og hvad ved jeg, ikke også? Og man fornemmer lige, at de der ledere i Jerusalem, ikke også, de ser på ham, og så tænker, ej, Paulus, nu er det altså nok. Og så stepper det lige op, og så siger, altså Paulus, tag lige en tur rundt her i Jerusalem, og så se, hvor mange tusinde jøder i byen her, bare i den her by, der er kommet til tro på Jesus. Og så tænker jeg på Danmark. Og på Frederikssund. Og så bliver jeg lidt misundelig. Ikke også? Jeg er også lidt misundelig på Skjern. Men det her, det er alligevel mere. Det her, det er alligevel mere. Ikke også? For mig at se, at det her den ene af de der linjer, vi har i apostlenes gerninger. Og jeg tror, at i rigtig mange år, der har den her linje, kirkevækst, den røde tråd, der består af kirkevækst igennem apostlenes gerninger, den har for mig været kendetegnet for apostlenes gerninger. Og jeg ved godt, det var ikke, altså nogle gange i gamle dage talte man om guldkristne, som om det var sådan, altså de var hævet overalt. Men man skal ikke læse ret langt ind i apostlenes gerninger, før man finder ud af, det var de ikke. Det var ikke perfekte mennesker, det var ikke perfekte menigheder, overhovedet ikke. Altså selv Paulus røg op i skænderi med en medarbejder, og så videre, ikke også? Så det har ikke det der perfekte over sig. Men der var vækst. Der var kirkevækst. De senere år, der er der en anden tendens i apostlenes gerninger. Ikke i stedet for det her. Slet ikke. På ingen måde. Men som for mig, som jeg har opdaget, og som jeg i mange år ikke havde opdaget, tror jeg. Og det er den enormt stærke tendens og bølge. Altså jeg er nødt til lige at trække den lidt, ikke også, for jeg skal lige være sikker på, at alle med her, hvad er det for en tendens i apostlenes gerninger, ikke? Det er bibelbølgen. Det er bibelbrugen i apostlenes gerninger. Når man først bliver opmærksom på det, jamen så finder man det overalt. For apostlene og de første kristne brugte Bibelen her og der og alle vegne og altid og nat og dag og over det hele. Og det fylder så meget i apostlenes gerninger. Ikke også? Og nu lad os så bare lige tage nogle få, ikke også? Da de skulle finde ud af, hvad var alt det her med Judas, der brugte Bibelen, ikke også? Da Peter skulle forklare, hvad var det, der skete pinsedag, ja, så går han til Joels bog i Gamle Testamente, ikke også? Da han skulle prædike i Salomos søjlegang, så var det over en tekst fra det Gamle Testamente. Når de bad, så inddrog de Bibelen i det, ikke også? Og de forkyndte Guds ord. Guds ord. Som jo på det her tidspunkt, selvfølgelig var budskabet om Jesus, men det var loven, profeterne og skrifterne. Det Gamle Testamente. Og det forkyndte de med frimodighed. Også over for folk, som ikke troede på det. I hvert fald ikke troede på Jesus. Stefanus skulle forsvare sig for rådet, brugte Bibelen. Da Filip møder den her etiopiske hofmand dernede i det øde område på vej ned til Gaza, ikke også? Det handlede om Messias. Da Peter skulle vidne for den romerske officer, ikke også? Han brugte, altså en hedning. Okay, han var så ikke helt uden kendskab til jødedom og sådan noget, ikke også? Men stadigvæk, han brugte jødernes hellige skrifter. Han brugte Bibelen. Også der, hvor det måske ikke var det mest oplagte. Når Paulus prædikede rundt om i synagogen, der var det så til gengæld oplagt, for det var ligesom de tekster, de læste, også rundt om uden for Israel, ikke også?
Når de havde stridsspørgsmål, som et af de helt store stridsspørgsmål i apostlenes gerninger, det der førte til apostelmødet i kapitel 15, ikke også? Hvad var det, der afgjorde sagen? Ja, det var Peters vidnesbyrd. Men det var da Jakob rejste sig op og sagde, wow, nu skal I høre her, der er et sted i Bibelen, i Gamle Testament, som giver os løsningen på det her punkt. Og så brugte han Amos til det, ikke også? Ja, og så det sidste. Igen, altså man kan tage langt flere. Igen, jeg har lige begrænset det til et slide. Og det sidste sted, jeg tager frem, det er fordi, jeg synes, det er så vildt stærkt. Paulus skal tage afstand med lederne i den her menighed i Efesus. Og det var en af dem, der stod, altså en af de menigheder, der stod tæt på ham. Han havde været der i lang tid, ikke også? Man mærker hjerteforholdet mellem Paulus og den her menighed. Og nu skal Paulus rejse op til Jerusalem og ved, at han kommer aldrig til at se dem igen. Og så mødes han med lederne lidt uden for byen der, og så siger han det her, jeg overgiver jer til Gud. Ja, det kan vi alle sammen uden videre lige forstå, ikke? Men så siger han, jeg overgiver jer til Gud og hans ord. Derfor kunne Paulus rejse. Jeg tror, han har været lidt urolig måske, men alligevel med en eller anden form for fred fra Efesus menigheden, ikke også? For nu havde han overgivet dem til Guds ord. Og hvis de bruger det, læser det, jamen, altså, okay, så kan det godt være, at de ikke ser Paulus mere. Men så er der håb for den menighed. Hvis jeg i dag skal sige, hvor er de to hovedtendenser, og jeg ved godt, der er andre tendenser i apostlenes gerninger, som går på tværs igennem det hele, hvor man også kunne lave sådan, ligesom et slide med en hel masse skriftsteder, ikke også? Men hvis jeg skulle sige sådan to virkelig vigtige hovedtendenser i apostlenes gerninger, så er det altså de her to. Væksten og bibelbrugen. Og så kommer min påstand. Det hænger sammen. Og det kan I lige finde et skriftsted, sådan et enkelt skriftsted, der I som beviser. Men det er jeg overbevist om, det gør. Og jeg er overbevist om, at de to tråde, de er flettet sammen. Og en hel del steder ligger de i selve formuleringerne. Og derfor kan jeg godt lide det sted som temaet for den her time, som jeg tror, det var Jens, der fandt på det i sin tid, og udfordrede mig på, ikke også? Guds ord havde fremgang. Der har vi de to linjer flettet sammen. Guds ord havde fremgang. Det er kirkevækst, og det er bibelbrug. Men hvis det er to røde linjer, så er de i hvert fald godt nok slået sammen til et. Guds ord havde fremgang. Baggrunden for, at Bibelen fyldte så ufattelig meget for apostlene og for de første kristne. Men det var jo ikke en tilfældighed. Det var ikke bare lige noget nyt, der var dukket op. Så det har selvfølgelig noget at gøre med den tid, de levede i. Antik jødedom, som var præget af nogle forskellige åndelige tendenser, som virkelig satte præg på rigtig, rigtig mange jøder dengang. Der er nogle forskellige sådan, bølger, man kan tale om, som i den grad, altså en af dem var en af dem, vi kender som kristne, det var selvfølgelig forventningsbølgen. Hvornår kommer Messias? Hvornår går profetierne i opfyldelse? Ikke også? Den møder vi en hel del gange i Nye Testament. Der er nogle andre bølger, også nogle, som vi har det lidt svært ved at forholde os til, fordi det er så fremmed for os. Men der var en bibelbølge i Israel, og blandt jøder i det jødiske folk på Jesu tid. Det jødiske folk var splittet op i et hav af forskellige retninger. På mange måder, der ligner de også kristne, ikke? I dag. Der er en rabbiner, der lavede lidt senere, han siger, at da templet blev ødelagt der i år 70, lidt efter Jesus, der var der 24 forskellige åndelige retninger, eller grupper, eller partier, eller vi vil kalde det kirkesamfund, blandt jøder, ikke også? Og han levede først det senere, så han har selvfølgelig ikke talt dem. Jeg har en stærk mistanke om, at det er et eller andet med det her gamle ordsprog, ikke også, om at der var 12 stammer, ikke også, og der er 24 retninger, altså der er ikke en af stammerne, der er enige.
Jeg ved ikke, om det er det, der er baggrund for det, men i hvert fald, de var splittet op. Men der var én ting, som rigtig mange, langt de fleste af de her retninger, var enige om. Det var Bibelen. Det var det gamle testamente. Udgangspunktet var loven, de 5 Mosebøger, profeterne, hovedparten af det, vi kalder de historiske og profetiske skrifter, og så skrifterne, eller salmerne, som Jesus også kalder det, som så var nogle af de poetiske bøger og lidt af de andre, resten af det gamle testamente, ikke? Loven, profeterne og skrifterne, det gamle testamente, deres bibel, det var der langt på vej enighed om. Forstået på den måde, at det læste man op, det studerede man, det diskuterede man, og det kan godt være, at man var vildt uenige. Altså, saddukerer og farisæere, de var ikke hjertevenner, vel? De var uenige om, at han havde sagt hvad som helst. Men de gik faktisk ud fra Bibelen. Den her bibelbølge, jeg tænkte, I skulle det her citat, som jeg synes er meget charmerende, fra Josefus, som jo levede der lige efter Jesus. Han fortæller i et af sine værker sådan her, og oversættelsen er måske lidt gammeldags dansk, men den er meget charmerende, synes jeg. Han siger sådan her om den tid der, apostlenes tid. Moses tillod heller ikke noget påskud for uvidenhed. Altså, efter det vi lige har hørt, så tror jeg ikke, at det er ikke sådan, man skal skrive til unge i dag. Altså, det tror jeg falder lidt udenfor, ikke? Men så skrev Josefus, han tillod ikke noget påskud for uvidenhed, men anviste loven, og her der er det så loven i betydningen det gamle testamente, som det fineste og nødvendigste opdragelsesmiddel, og befalet at høre den oplæst, ikke en enkelt gang, eller 2, eller flere gange, men hver uge, og indstille alt andet arbejde, og samles for at høre loven og lære den nødagtigt udenad. Det sidste, det tror jeg faktisk måske er lidt en misoversættelse. Jeg tror, det betyder at granske den, altså virkelig studere den og sætte sig ind i det. Sådan kan det i hvert fald også oversættes, så jeg tror, de fleste vil oversætte den gode Josefus sådan her, ikke også? Uge efter uge efter uge, der samles man i synagogerne. I Nazareth, Kapernaum, i Jerusalem, i Efesus, i Thessaloniki, i Rom, i hele verden, hvor der boede jøder. Og så hørte man loven, altså det gamle testamente, oplæst. Hørte prædikener, studerede det, diskuterede det. Ikke kun farisæerne, men en stor del af den jødiske befolkning. Altså vi har jo faktisk, så siger Apostlenes Gerninger, næsten det samme som Josefus er, ikke? Fordi i 15:21 står der, Moses har fra gammel tid sine forkyndere i alle byer og læses op i synagogerne hver eneste sabbat. Altså det er nærmest sådan en kort uddrag af Josefus, vi har her, ikke også? Sådan var det i Israel, i det jødiske folk. Og det, der er vores pointe her, eller det, som jeg tror er en meget, meget vigtig pointe, det er, at de første kristne, apostlene, tog den her bibelbølge op og førte den videre. Altså virkelig. Det var det, de var vokset op med. Og her er der et sted, hvor der absolut ikke var noget opgør med det, de havde med fra deres jødiske baggrund. Her fulgte de i den grad, at de gik bare videre. De oplevede ikke, at der var noget brud her. På nogen som helst måde. Det, de havde med fra synagogen, det levede de i resten af deres liv. Og det tog de med ind i de kristne forsamlinger. Og det viser sig jo på rigtig, rigtig mange måder. Når vi læser Apostlenes Gerninger, de brugte selv Bibelen. Her kan vi tage alle de på det første slide, jeg havde, ikke også? Eksempler på, i hvor høj grad de virkelig brugte Bibelen, apostlene og de første kristne. Det viser sig ikke kun i bibelbrug, men det viser sig også i bibeltro. De arvede fra den sådan hovedholdningen blandt jøder dengang, troen på Bibelen.
Altså, jeg har bare lige et enkelt citat. Apostlenes Gerninger 24:14. Et af de, der forhører Paulus i, ikke også? Hvor han siger det her mindeværdige, ikke også? Sådan bare lige som, det kom nærmest sådan en bisætning. Han er egentlig måske ved at sige noget andet, ikke også? Men så får han da lige sagt sådan undervejs her: jeg tror på alt, hvad der står skrevet i loven og profeterne. Altså på nudansk: jeg tror på alt, hvad der står i Bibelen. Det er det, han siger. Sådan i min sarkastiske øjeblik, så har jeg tit haft lyst til lige at lave sådan en lille meningsmåling med et brev til alle danske biskopper, provster og præster. Hvem af jer har lyst til at være med til at skrive under på den her udtalelse af Paulus? Jeg tror på det hele. Det er virkelig videreførelse af bibelbølgen. Og de brugte selv Bibelen, de troede på den, og de opmuntrede virkelig andre til at gøre det. Og nu jeg tror, vi kunne have kørt 2, 3, 4 sider heroppe med steder, ikke også? Og det gør vi ikke, for jeg har bare lige taget 3 steder ud, ikke også? Paulus til Timotheus i 1. Timotheus 4:13: du skal tage vare på skriftlæsningen. Det er et gammeldags oversat, men vi har jo fat i det her, ikke også? Altså, det er bagagen fra bibelbølgen i antik jødedom, som Paulus her bærer videre, og så siger han til den unge Timotheus, her er der altså virkelig noget, du må gå op i. Det er vigtigt, det her. Du må virkelig sørge for, at også dem i de kristne menigheder, der ikke er vokset op med den bibelbrug, dem der ikke er jøder, altså du må virkelig sørge for, at de kommer med ind i den bibelbølge. Du må tage vare på, at jamen, kan de ikke læse, så skal de i hvert fald høre. Og de skal have hjælp til det. De skal have undervisning i det. Det er noget, du må sætte det højt op, kære Timotheus. Eller Kolossenserne 3:16. Og vi kender det enormt godt, sådan ikke også? Igen, det er formuleret sådan, her, jeg skulle måske have taget en nyere der oversættelse, ikke? Men lad Kristi ord bo i rigt mål hos jer. Altså, uanset lige at mål her måske er sådan et gammeldags ord, ikke også? Altså indholdet af det. Kan I se, det er bibelbølgen, som de fører videre og lægger enormt vægt på, ikke også? Altså, I må virkelig, det må komme til at fylde virkelig meget i jeres menigheder. Eller 2. Peter, ikke også? Peter er lidt direkte sådan her, ikke også? Han siger, I skal huske de ord, der er talt af de hellige profeter. Det gamle testament. Så får jeg en faktisk til. Og så også det, som vi apostle har givet jer. Så der har vi Nye Testamente. Det er de steder i Bibelen, hvor vi har et Nye Testament, altså overleveringen om Jesus sat op ved siden af de hellige skrifter. Altså det er vildt stærkt. Altså når vi snakker sådan, hvad skal man tro på, ikke også? Det er samlet der, ikke også? I skal huske det. Jeg er da vokset op med det, og jeg er da ikke vokset op med det. Hans skat, der er så stor. I skal virkelig, virkelig huske det her. Og det var der nogle af dem, der gjorde. Altså vi har jo eksemplet med Timotheus, hvor Paulus han kan skrive til ham også, fra barnsben af kender du de hellige skrifter. Jeg tror, Jakob har en stærk pointe i det der med, at man kan ikke bare sådan bruge sådan en fodboldtransfer, hvor man bare lige lærer det være over. Altså, det skal være meget mere kreativt og dynamisk, ikke også? Vi skal give Bibelen videre. Ikke som sådan bare en påstand eller sådan et eller andet, ikke også? Men hjælp folk, også den næste generation, vores børn og de unge i vores menigheder, til at se, at det er verdens mest fantastiske bog. Vi skal give dem bibeloplevelser. Vi skal hjælpe dem til at gå på opdagelse. Vi skal, sådan at de får glæde af de erfaringer, som vi har haft med Guds ord. Hvorfor i alverden førte apostlene bibelbølgen fra synagogen videre? Altså, nu havde vi Jesus. Hvad skete med bibelbølgen?
Det er den falske modsætning, som vi i virkelig høj grad møder, også i dag. Jeg er fuldstændig sikker på, at apostlene de oplevede absolut ingen modsætning her. Efter vi har lært Jesus at kende, altså Peter han siger det i det første hans brev, også, efter vi oplevede det der forklarelsens øjeblik på forklarelsens bjerg, hvor vi så, hvem Jesus var, og så vi kom til at holde endnu mere af det gamle testamente. Det styrker bare hinanden. Det gamle Bibelen har for os, der tror på Jesus, fået endnu større betydning, end den havde i vores jødiske arv bagved. Det er det apostolske svar på den der, hvad skal vi med Bibelen, når vi har Jesus? Hvorfor lagde apostlene så enormt stor vægt på det her med bibelbrug? Det er der rigtig mange gode grunde til. Og bare lige nogle ganske få. Og igen, jeg har altså valgt med delvis tilfældig hånd nogle steder ud, ikke også? Romerne 10:17. Troen kommer af det, der høres. Og sammenhæng lader jo ikke nogen i tvivl om, at det, der høres i den her sammenhæng, det er skrifterne. Det er Bibelen. Det gamle testamente og evangeliet om Jesus. Det skaber tro. Ønsker vi selv at nære vores tro? Ønsker vi at nære vores tro i vores kirker og forsamlinger? Ønsker vi, at troen skal nå ud til flere? Venten det er Frederikssund eller Skjern? Eller alt det midt imellem, man har sagt. Guds ord har den magt til at tage tanker til fange og skabe den tro. Derfor lagde de så meget vægt på det. Eller salme 1, det der fantastiske billede, som Gamle Testamentet bruger, ikke også, fra Israels natur og klima, hvor halvdelen af året regner det ikke, og det hele er mørkt, ikke mørkt, det hele er tørt. Og så er der et sted, hvor der løber en bæk med vand. Og der står det. Træer, grønne, bærer frugter. Og så sammenligner salmen det med at bruge Guds ord. Altså et vildt stærkt billede, ikke også? Eller det Paulus siger, 2. Timotheus, altså igen, når han skriver der til den gode Timotheus, hvor han siger sådan her: du kender dem, du har lært det af, og fra barnsben kender du de hellige skrifter, der kan give dig visdom til frelse. Er der nogen, der gerne vil have det? Wow! Og hvordan kan vi få det? Jamen, det ved du jo. De hellige skrifter, gode Timotheus, som du lærte hjemme hos dine forældre. I hvert fald din mor. Ikke også? De kan give dig det! Eller, og så fortsætter han, et hvert skrift er indblæst af Gud og er nyttigt til undervisning, til bevis, til vejledning, til opdragelse i retfærdighed, så det menneske, som hører Gud til, kan blive fuldvoksen, udrustet til al god gerning. Voksne kristne, udrustet af Gud, så vi kommer til at afspejle Jesus i højere grad. Og vejen til det, de hellige skrifter. Det er Bibelen. Og så er der jo selvfølgelig salme 119. Altså når man læser Apostlenes Gerninger, altså gang på gang, så kan man altså finde et vers i salme 119 om, hvad Bibelen formår, som bare passer så godt som baggrund for det, vi så læser om i Apostlenes Gerninger. Ikke også? Der er jo næsten ingen grænser, når man læser salme 119. Altså, den er enormt lang, men der er næsten heller ingen grænser på, hvad den siger om, hvad Bibelen kan gøre, ikke også? Vers 104 der. Af dine forordninger får jeg forstand. Nogle af os kunne godt bruge lidt mere af det. Eller, dine ord giver lys, når de åbner sig. Jeg tror, der er nogle af os, der godt kender det der, ikke? Man sidder med Bibelen, eller man hører en prædiken, eller man på en eller anden måde møder Bibelens ord, ikke også?
og lige pludselig, så er det som om, det bare åbner sig, ikke? Og der er lys. Fantastisk. Fordi det er Guds ord, ikke også? Ja, og altså det fortsætter jo i en uendelighed i salme 119, ikke også? Det kan hjælpe os med vores liv som kristne. Jeg gemmer dit ord i mit hjerte, for ikke at synde imod dig. Det er faktisk en hjælp til at leve, som vi jo gerne vil. Og den næste, den er jeg virkelig glad for, ikke også? Salme 119, vers 174, hvor der står sådan her, din lov. Og altså igen, det er i betydningen Guds ord. Det hebraiske ord Torah, og det er desværre oversat med lov, hvor det i virkeligheden betyder undervisning, eller undervisning, åbenbaring, ikke også? Din lov er min opmuntring. Og så tænker jeg på os i Danmark lige nu, i vores kirkelige situation, og samfundsmæssige situation, ikke? Jeg tror, en del af os godt kender til det der lige at blive lidt mismodet. Og så tænke, du vilde kineser. Nogen vil tænke, hvad med mine børn, ikke? Og nogen af jer tænker, hvad med vores børnebørn? Hvad er det for en verden? Og så kan man godt blive mismodet. Og så står der, at din lov er min opmuntring. Gud har givet os Bibelen, blandt andet, og mange andre grunde, ikke også, men blandt andet fordi han ønsker, at vi kristne, der lever i Danmark i 2023, og som godt kan blive ramt af mismod, han ved, at vi har brug for noget opmuntring. Det er en af grundene til, at han har givet os Bibelen. Der er faktisk opmuntring her. Jeg tror, det er bare nogle få eksempler på, hvorfor apostlene lagde så stor vægt på det med bibelbrug. Det var enormt vigtigt. Og så tror jeg virkelig, at noget af det, Jakob han sagde, rammer totalt plet. At hvis vi ser på os i dag, jamen, det der med bibelbrug, altså meget tit, der bliver det, hvis det overhovedet bliver nævnt, ikke, så bliver det til sådan en løftet pegefinger og dårlig samvittighed. Ikke også? Kan man godt være rigtig kristen, hvis man nu hører til dem, der virkelig er svært ved at få læse Bibelen hver dag. Og forresten heller ikke lige har en hel time til at sidde og studere det, ikke også? Jeg tror virkelig, vi skal hjælpe hinanden til at komme ud over det. Med løftede pegefinger og med ligesom den form for forventninger, og så vende det rigtig, rigtig meget om. Bibelbrug er enormt vigtigt. Og det er meget bevidst, at jeg siger bibelbrug, og ikke bare personlig bibellæsning. Men bibelbrug, det er derfor, at bibelglæde i mine øjne er så vigtigt. For jeg tror, at bibelglæde er en langt større motivator for bibelbrug end løftede pegefingre. Og jeg synes også, jeg oplever det lidt. Altså nu, der er jo lige et lille punkt i det, Jakob sagde, jeg måske godt kunne debattere lidt med ham, ikke også? Og det er så rækkefølgen af LTC og discipleskole og de andre højskoler. Men skidt med det. Jakob, du får den. Men et af mine største privilegier i mit job, det er at have sådan en uge på hvert hold på discipleskolen med rigtig, rigtig mange undervisningstimer i Bibelen. Og så ligesom så mange timer, at man når at komme lidt længere. Og så pludselig se nogen, der måske aldrig før har læst i Bibelen, sidde og løfte øjenbrynene, og så sige, hold da helt op, hvor det giver mening. Kan vi give bibelglæden videre, så er vi virkelig langt med også at give bibelbrug videre. Altså med at vi i vores generation viderefører
bibelbølgen fra synagogen til de første kristne. Og nu er det os, der skal føre den videre. Og altså, det er derfor det der bibelglæde. Og det har vi vidt forskellige, som jeg sagde i formiddag også. Jeg gav nogle bud på, hvad det er, der er med til at give mig de der aha-oplevelser, for øjenbrynene op og hårene til at rejse sig og noget at tænke på en hel uge igennem, ikke også, på grund af bibelopdagelser. Der er andre, der er skruet helt anderledes sammen, ikke også. De skal ikke sådan hele tiden se nye og gøre nye opdagelser. De skal helst fortælle det gamle budskab og helst med de samme ord som for 100 år siden, ikke? Og det er fuldstændig fint. Vi er forskellige. Jeg tror ikke, at jeg er den eneste, der har det sådan, at aha-oplevelser og opdagelser kan være med til at gøre bibellæsning rig. Men jeg synes, vi skal bruge alle mulige midler til at skabe bibelglæde. For bibelglæde fører til bibelbrug. Og bibelbrug er virkelig vigtig. Men så løber vi selvfølgelig med det samme ind i det problem, at store dele af Bibelen måske ikke sådan lige kan være svært tilgængelige. Ikke? Og meget kort, der vil jeg lige sige, det som nok af alle ting har været den bedste hjælp for mig, både til selv at læse i Bibelen og få udbytte af det, og også når jeg skulle give noget videre til andre. Det er sådan en bibellæsermetode, som man kan kalde cirkel- og linjemetoden. Og det bliver meget kort, fordi tiden er godt nok lige ved at være løbet lidt her, ikke også? Den består altså af 2 metoder, cirkel og linje. Og cirkelmetoden, den har som det udgangspunkt, at på trods af alle forskelle, så er Gud den samme i dag, og vi er de samme i dag. Og det betyder, at når vi læser noget fra Davids tid i Bibelen, jamen, så er der i de beretninger nogle i gåseøjne evige sandheder, evige principper, som også gælder os. Og når vi sidder med sådan en tekst, for eksempel fra det gamle testamente, ikke også, så spørger vi, hvad i den her beretning kan lære mig noget af de der principper, som også gælder i mit liv? Hvad lærer den mig om Gud? Hvad lærer den mig om mig? Og om vores relation? Og om alle mulige andre ting. Altså, man laver en cirkel. Det, der galt dengang, det gælder også mig i dag. Jeg tror, de fleste prædikener i Danmark er den slags. Og det er ikke et problem, det er super godt, men jo, det er et problem, hvis det kun er den slags prædikener, vi har, eller kun den metode, vi bruger, når vi læser i Bibelen. For så løber vi ind i, at der er rigtig mange sider i Bibelen, der ikke rigtig egner sig til det her. Altså, der er side op og side ned om dybt umoralske mennesker. Hvad kan vi lære af det? Eller bare mærkelige ting, ikke? Og der tror jeg, det er meget vigtigt, at vi supplerer den med den anden metode, linjemetoden. Den har som udgangspunkt, at hele verdenshistorien er en linje. Det begyndte med en skabelse, der kom et syndefald, og nu bevæger Gud verden frem. Forberedt Jesu første komme. Og så højdepunktet, hvor han kom og døde og opstod. Og så fortsætter hele frelseshistorien frem til han kommer igen, og så ender det på en ny jord. Det er en linje. Det er ikke bare sådan, at alt gentager sig i det uendelige. Det er det på et plan. Det er cirklen, ikke også? Men der er en udvikling igennem det. Og når vi bruger den metode, så det spørgsmål, vi stiller til teksten, det er, den her beretning, jeg nu sidder og læser her, hvad betyder det på den store linje? Hvad betød det, da David blev salvet til kongen? Ja, vi kan bruge cirkelmetoden på det kapitel, og så kan vi sige, jamen det lærer også noget om, at Gud han ser ikke på det ydre. Han valgte den sidste, yngste hyrdedreng, de måtte ud og hente ude på marken, ikke også? Det er cirkelmetoden. Men ved det kapitel, hvor David bliver salvet til kongen, wow, hvad betyder det med linjemetoden? Guds plan rykker. For første gang er der nu en konge i Israel af Judastammen. Vi nærmer os Messias. Ikke? Kombinerer vi de 2 metoder, så har vi en kæmpe hjælp, tror jeg. Det er i hvert fald, nu blev der lige lidt vidnesbyrd i det igen, ikke? Fordi det er nok det, der har hjulpet mig allermest, både i forkyndelse og det hele. Det her, det blev super kort, og det er skamløst, ikke? Men jeg tillader mig lige at sige, jeg har skrevet et kapitel om den her metode i den her bog på opdagelse i Bibelen, der ligger på et bord derude. Der er det gjort meget grundigere og meget mere reelt end lige det her korte blik, jeg gav her.
Jeg tror, der er en tendens i dag, og nu tænker jeg ikke på sådan den store brede verden og Grundtvigs Forum og lignende, men jeg tænker blandt os. Der er en tendens til, at vi måske godt kan nedtone Bibelen. For nogle år siden var jeg inviteret til at holde noget bibelundervisning og en prædiken til en gudstjeneste i en kirke i Danmark, en god kirke. Og lige inden prædiken, så var der en, der fik lov til at aflægge et vidnesbyrd, en af de unge i kirken. Han var lige kommet hjem efter, jeg ved ikke hvor mange måneder i udlandet. Og hans vidnesbyrd, det var, jeg har fået en kæmpe oplevelse med Gud. Da jeg kom her i kirken, der var det hele Bibel, og det sagde mig ikke en pind. Nu har jeg været et sted, hvor jeg mødte nogle kristne. Wow, de havde mere end Bibelen. Og det har virkelig givet mig noget. Det var en svær optakt til at skulle op og prædike. Og jeg blev ked af det. Ikke over, at han havde følt, at han havde mødt Gud stærkt, men over, at det blev på bekostning af Bibelen, ikke også? Jeg tror ikke, at det er det rigtige. Jeg synes også, at jeg møder tendensen nogle gange i forbindelse med evangelisation og være et vidnesbyrd, hverdagsvidnesbyrd over for andre mennesker, der ikke har en kristen baggrund om Jesus. Skru lige lidt ned for Bibelen, for det forstår de alligevel ikke. Altså, I er nødt til at komme med noget lidt andet. Jeg tror ikke på det. Jeg beklager, jeg tror ikke på det. Lad os lære af apostlenes gerninger og af apostlene. Det vi ønsker, det er kirkevækst. Og nu tænker jeg det i det allerbredeste forstand. Udadtil, hvor flere kommer til tro, men jeg tænker også på den der vækst, som Jakob talte om, indadtil. Ikke også? At vi vokser selv, som Nye Testament lægger så meget vægt på. Og midlet. Midlet til det er bibelbrug. Det er jeg overbevist om. Apostlenes gerninger emmer af det. Vores arbejdsmål, det må være, at vi oplever det samme, som de oplevede i apostlenes gerninger, at Guds ord havde fremgang. Og et rigtig, rigtig stærkt redskab til det, det er, at vi øver os i at opmuntre hinanden til bibelglæde. Fortæller, når vi har oplevet noget stærkt med Bibelen. Ikke så meget de løftede pegefingre, men lad os dele. Og så forvrænger jeg lige Paulus ord i Galaterbrevet 6:6 igen, ikke også? Lad os dele alt godt, vi finder i Bibelen med hinanden til gensidig glæde og opmuntring. Derfor tror jeg, at bibelglæde er så ekstremt vigtig i vores kirker og menigheder.